I had a dream the other night about how we only get one life. Woke me up right after two. Stayed awake and stayed. Om jeg er kristen? Selvfølgelig er det. Det skal man jo være. Jeg er trofast over for Gud, fordi at Gud ved, hvad der er bedst. Jeg følger hans budskab. Jeg kan fader vor. Jeg kan trosbekendelsen. Og jeg går i kirke hver søndag. Kristendom er den korrekte danske vej. Der er ingen anden måde at leve på. Du kan bare se på alle de andre. De er også kristne. Alle gode mennesker er kristne. Gud findes. Men alligevel findes han ikke. Han findes, fordi at jeg tror på, at han findes. Gud betyder alt. Gud er alt. Gud er den, jeg kan gå til, selvom jeg ikke forstår at leve livet til det fuldeste. Gud er den, der forstår mig og det, at eksistere. Mit liv er Guds. Men ikke fordi, at jeg skal være kristen. Ikke fordi, at jeg skal gå i kirke sammen med alle de andre hver søndag. Gud er min levevej, og den vej har jeg valgt nøje. Religiøs A forstår ikke eksistens. Han går godt nok i kirke, og han følger Guds budskab ligesom religiøs B. Men han gør det ikke på baggrund af, at han har valgt Gud. Han gør det fordi, at det er den korrekte måde at leve på. Man kan næsten kalde religiøs A for den religiøse version af spidsborgeren. Religiøs B forstår eksistens. Han higer efter eksistens. Man kan næsten kalde religiøs B for den religiøse version af etikeren. Hjertets renhed er at ville et. Til kun de rene af hjerte kunne se Gud og altså holde sig nær til ham. Og bevare renheden ved, at han holder sig nær til dem. Og den, der i sandhed kun vil et, han kan kun ville det gode. Og den, der kun vil et, når han vil det gode, han kan kun ville det gode i sandhed. Med det mener Kierkegaard altså, at man skal ville sig selv. Når man vil sig selv, er man ren af hjerte. Og først der kan man se Gud, og dermed holde ham nært. Hvorefter, at han også vil holde dig nært. Dette citat ligger sig op af religiøs B, som man også kalder den acceptable. Det gør den, da religiøs B vil sig selv. Og med at ville sig selv, vil man også kristendommen, og dermed Gud, ifølge Kierkegaard. Personligt finder jeg det en anelse sjovfuldt, at det ifølge Kierkegaard kun er, når man vil være kristelig, at man kommer tættest på eksistens. Kierkegaard snakker om fire stadier i alt. Henholdsvis spidsborgeren, den æstetiske, den etiske og den religiøse. Jeg ser selv en del ligheder imellem den etiske og religiøse B, altså den ultimative eksistens, et menneske kan nå. Den eneste forskel på de to er, at religiøs B er stærkt religiøs, hvorimod den etiske ikke tænker specielt meget på Gud og kristendommen. Noget af det, som undrer mig, er dog, at Kierkegaards definition af eksistens er, når man vælger sig selv. Dog skal man også lige tro på Gud. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvorvidt en ateist aldrig rigtig ville kunne eksistere. Jeg tror, at hvis man spurgte Kierkegaard, ville han mene, at en ateist blot stadig er i den etiske stadie, og aldrig rigtig er kommet videre. At en ateist forstår eksistens og vil eksistens, men blot ikke er kommet til et ultimativt stadie endnu. Jeg er langt hen ad vejen enig med Kierkegaard. Jeg mener dog blot, at eksistens betyder, at man skal vælge sig selv, men uden at man også behøver at vælge Gud, for ifølge mig vil den religiøse ikke forstå eksistens, da en religiøs har et behov for at tro på noget andet end sig selv. Her vil jeg mene, at ultimativ eksistens er, når man vælger sig selv, og kun sig selv. Ikke på en egoistisk måde, men med en forståelse af, at ens selv er vigtig, på samme tid med, at man kan vise barmhjertighed til resten af verden.